I den her video vil jeg gennemgå MedDev Guideline 241, version 9. Det er en lidt ældre guideline. Jeg har heller ikke nævnt guidelines for jer tidligere, da jeg gennemgik de her juridiske dokumenter, vi kunne støde på i forbindelse med MDR. Det er fordi MedDev Guidelines det er en ældre sag, som vi ikke bruger længere, og I kan se her, der står der også henvisninger til direktivet 93-42 EEC, som er MDD i daglig tale, altså forgængeren for MDR. Desværre har vi ikke en opdatering af det her dokument til MDR, så det kan jeg ikke give jer, men langt hovedparten af, hvad der står her i, er stadigvæk gyldig latin, og der er en god grund til, at jeg gerne vil have til at fokusere lidt på den her del. Der er en masse indledende bla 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 detaljer. Det her er forkert i forhold til MDR, så det har jeg simpelthen bedt jer om at springe over. Så I skal bare starte på side 7. Der starter vi nogle basisdefinitioner, som jeg også lige har gennemgået i forrige video. Intended purpose skulle være velkendt for jer efterhånden. Så er der omkring de her tidsdefinitioner. Lidt omkring, hvordan det her med kontinuerligt brug, altså hvis I udskifter samme type af device, grader en invasivitet. En særregel omkring stomaer. Stomaer det er dem her, hvor man for eksempel har en åbning ind til tarmen for patienter, der har problemer dermed. Der kan man lave en kunstig åbning ind i tarmhulen, så man egentlig bare får en pose med afføring på maven. Det er der store danske fabrikanter, der producerer devices til. Det regnes, det er lidt sær, det regnes ikke for at være kirurgisk invasivt. Så hvis den er ophelet, så er det her ikke kirurgisk invasivt. Ja, det er en særregel. Så er der omkring implantater, hvad er det? Og så er der lidt omkring de her kritiske anatomiske steder, som jeg også har taget med i mine slides. Altså det her, det er det centrale cirkulatoriske system. Det her, det er det centrale nervesystem. Hvad er aktiv medicinsk udstyr? Målfunktioner, procedure packs, som vi også gennemgik sidst. Og så er der her igen lidt omkring, hvad med klassifikationsreglerne? Igen, det er intended purpose, absolut intended purpose, der definerer klassen af udstyr. Det er altså ikke, hvad for noget teknik bruger det eller noget som helst. Det er, hvad er formålet med det. Og det er altså formålet, og ikke hvordan man tilfældigvis kommer til at bruge det, der er styrende. Og det vil også sige, at hvis der er en læge, der bruger jeres udstyr anderledes, end I har tiltænkt det, så bliver I som udgangspunkt ikke udfordret af det. Men, som det skriver hernede af, hvis normal klinisk brug den ændres hen over tid, så skal I altså tage det med i jeres betragtninger, og så kunne det godt være, at I skal have tweaked jeres intended purpose. Ja, og igen, det er intended purpose, der styrer alt. Det kan godt være, at der er to strukturer, altså tråde, der har samme kommunikation, men hvis de skal bruges til forskellige ting, jamen, så kan de godt klassificeres anderledes. Ja, næste vi ikke kommer ind på, så kommer der en række forskellige ting hernede af. Den her den er lidt vigtig, for I kan sagtens støde på, at der er flere regler, der gælder for jeres device. Og i det tilfælde, naturligvis, så vil det være den alvorligste regel, der overtrumfer for de andre. Det er altså ikke sådan, at hvis det kunne være klasse 2A ved en regel, og klasse 3 ved en anden regel, så tænker jeg, ha fedt, jeg slipper nemmest muligt, jeg tager bare klasse 2A. Så vil det selvfølgelig være det mest risikable, der overruler resten. Ja, og der er nogle andre specielle regler hernede af, som sådan. Dem vil jeg ikke komme ind på. Men grundlæggende set, husk, at I skal argumentere for jeres valg, når I vælger en eller anden given klassifikation. Notified Body kan jo godt risikere at skulle ind og kigge på det her. Igen er I klasse 2A og op efter, plus 1M, 1S, 1R. Jamen, så er Notified Body involveret i jeres godkendelse, og de kan altså kigge ned på jeres argumentation, og hvis de er uenige, jamen så har I et problem. Det er deres ord, der er lov. Man kan også risikere at have noget, der kan opdeles i underkomponenter. Som for eksempel her, der har det et eller andet device, der kan splittes i tre typer af dele. Hvor er det ene er 2A, og de to andre det er klasse 1. Jamen, i det tilfælde, så har jeg sådan set ret til at producere dem som tre separate enheder, hvor de to af dem er kun klasse 1, mens den tredje det er klasse 2A. Men I kan selvfølgelig også vælge bare at sige, nej, vi behandler det hele som et, og bare laver det som en klasse 2A til hele devicet. Det er jeres frie valg. Så har jeg lidt stoppet med genlæsningen her, fordi så kommer der bare en masse særregler omkring, hvordan man gør, men alt sammen refererer til MDD, så det springer vi bare over.
Og så kommer egentlig en gennemgang af de individuelle regler, og alt det her, det er altså NDD-specifikt. I vil formodentlig kunne genkende opbygningen. Jeg har taget meget kraftig inspiration af just den her opbygning i mine slides, hvor jeg har prøvet at gennemgå det samme med lidt flere farver på, men grundlæggende set, så er der igen en meget stor grad af lighed mellem mange reglerne, så det vil jeg også kunne gennemskue, hvis I kigger på den her og sammenligner med mine. Men altså, selve reglerne her er ikke så vigtige igen, fordi igen, det er NDR-reglerne, I skal kunne ordentligt set. Altså igen, I bliver ikke udpenslet, hvad nu med et invasivt device i relation til slimhinder, short term, hvilken klasse havner det i. Det er altså ikke eksamensrelevant som sådan. Men I skal kunne finde ud af, hvad er det for nogle kriterier, vi skal ind og styre på. Hvilke grad af intensitet, hvilken grad af tid, hvilken grad af energioverførsel osv. har vi fat på, hvilken regel er det dermed, vi tager fat i. Det er det, der er det essentielle, og det er også derfor, I skal gøre det her ved jeres egen device. Så ligesom får det ind under huden. Så her er der alle de her flowcharts med MDD og specialregler osv. Men her kommer guldet. Og det kommer altså fra side 23 frem. Og det er hele årsagen til, at jeg meget gerne har taget det her med at sammenligne med MDD og MDR. Fordi i den her, der er der eksempler. Det kan jo være svært at læse lovteksten og finde ud af, hvad i al den hede hulen er det for devices, der hører under den enkelte regel. Men her har vi altså bare regel 1. Det var sådan. Og så går vi ned og siger, fint, hvad er det så for typer af devices, der hører under den her? Jeg kan se for eksempel briller, brillestel, de hører under klasse 1, som er alle non-invasive devices af klasse 1, med mindre, der følger nogle andre regler. Regel 2 var også en af dem, jo, der havde flere muligheder. Det kunne være, at det var noget heroppe af, så var det klasse 2A. Det kunne også være, at det var nogle helt andre, så var klasse 1. Og så igen går vi over og kigger og ser, hvad kunne det her være for noget? Jamen, det kunne være noget med intubationspumper. Det kunne være noget med, køleskabet til at opbevare blod. Det kunne være noget med sprøjter uden nåle osv. Men det er det her, der er hele årsagen. Og her er der kraftigt hint til den øvelse, I skal lave på timen. Jeg har taget devices, hvor jeg er forholdsvis sikker på, at jeg kender svaret. Det vil sige, at de er formentlig som hovedregel at finde i de her eksempler. Så det er lidt særligt for de eksempler, I skal gennemføre i selve øvelsen. Jeres egne devices, der skal I altså ind og lidt mere prøve at finde ud af, hvilke nogle af de her klassifikationer, der kunne gælde for jer. Men igen, prøv at tage udgangspunkt i de her eksempler, som de nævner. Herinde af, fordi de er gode, altså de giver en meget god indikation på sig, hvad er det i grunden for devices, der hører under de forskellige regler. I er selvfølgelig nødt til lige at gå ind og sammenligne, og igen bruge mine slides til det, bare lige for at finde ud af, er der væsentlige ændringer i udformningen af de enkelte regler, NDD og MDR imellem, fordi igen, alt der står her, det er altså specifikt for NDD, og jeg glæder mig meget til, vi får et tilsvarende dokument for MDR. Men det har vi ikke nu. Så det var en meget hurtig gennemgang af, hvad I skal læse og forstå ud fra den her MedDev Guideline 241.